Her er så en video om at kvejle ledninger op omkring lader til computer. Computerladeren har en lavspændingsdel med en tynd og slatten ledning og en højspændingsdel til lysnettet, som er tyk og bøvlet. Når man skal kvejle ledningen op, tager man en lille smule af ledningen fra her, lader det stikke op lidt foran, så man ikke belaster denne her overgang, som kan være ret følsom på laderne. Det er tit der, de går i stykker. Så holder man med sin tommelfinger fast på ledningen her, holder fast ned om til laderen, hvorefter man forsigtigt og omhyggeligt vikler resten af ledningen op her og tænker på hende, der holder garnet til hjul. Den her lille velcro-fyr, den mangler på nogle af laderne, det prøver vi at gøre noget ved, men den skal helst være der på dem alle sammen. Den sætter man udenom her og strammer til her den anden ende. Man kan godt hive lidt i kablet, så stramme garnet lidt, det gør ikke noget. Så bliver det en god og fast enhed her. Og efterlade sådan en grisehale her, så kan man nemmere få ladestikket her ind i computeren, når det er inde i skabet. Hvis man skal transportere sin lader, f.eks. hvis det er en til egen skolelader, så kan man tage den højspændingsdelen her og vikle rundt. Hvis man lige drejer det lidt forsigtigt en kvart omgang hver gang, så passer kablet helt fint med sig selv. Og enden her kan så strikkes ind igennem her hullet. Og man har til sidst en dejlig lille handy kabelledningsting, som er lige til at putte i skoletasken og gå hjem med. Så det var det. Tak skal I have.